Vores klode er i konstant bevægelse. Den roterer, udvikler og forandrer sig. Den digitaliseres og bliver mere global. Behovene ændrer sig. Alle efterspørger langt mere end blot langtidsholdbare produkter. Miele Professionals kunder ønsker 360-graders løsninger, som kan forbindes og kommunikere på tværs og effektivt hjælpe med daglige processer. Løsninger med høj driftssikkerhed og lavt forbrug. Uanset om det er vaske- eller opvaskemaskiner, strygesystemer, rengørings- og desinfektionsmaskiner eller sterilisatorer. Alt fra plejehjem, campingpladser, hospitaler og børnehaver til laboratorier, vaskerier og alt derimellem efterspørger alle simple løsninger på komplekse behov. Og den udfordring accepterer vi med kyshånd. For vores motto er immer besser. Og det betyder, at vi tager imod enhver udfordring. For vi tænker ikke kun på produkter. Vi er langt mere løsningsorienterede. Vi arbejder hver dag på at optimere forretningsprocesser. Vi gentænker og digitaliserer for konstant at udfordre status quo. Men vigtigst af alt, tænker vi på planeten. Vores eneste hjem. Så der er rigeligt at tænke på, men det at tænke er en del af vores DNA. Og stilstand er derfor ikke en mulighed. For verden bliver ved med at forandre sig, og vi kan opnå meget hver især. Men sammen bliver vi immer besser.